Nu skal jeg vise dig, hvor opmærksom natholdet ser i forhold til dig og noget med jakker. Prøv at se her, fordi her sidder der en mand, og så kommer du ind. Ja. Så lyner du jakken ned. Ja. Og så se, hvad der så sker. Så klipper man manden af dig stadigvæk. Ja. Og så står du herover og kigger på et billede af en hvad? En bjørn? Ja. Hej Heldur, siger han. Hej Henry, siger du. Ja. Og så er jakken simpelthen lukket. Ja. Kan du se det? Skarpt set. Så er det her nemlig decideret skarpt set, ikke? Jo. Og så sker der det, du Heldur kan løbe rundt. Nej, der sker ikke rigtig mere andet, du bare åbner jakken. Synes, det er lidt mærkeligt. Nu. Du typen altid, de åbner jakken to gange. Det kan være, det er en selvlukkende jakke, at man bliver ved med at skulle lukke den op. Den vil ikke lukkes op. Det er jakken, der bare bliver ved med at give. Jeg var mere udfordret af det der pelsdyr, der hang. Det var, for det hørte faktisk ikke til jakken. Det var en kæmpe udfordring for de der kostymerer. Fordi den foregår op i Nord-Norge i is og sne, og de ville så gerne have noget pelsværk. Så de hang til sidst sådan et selvdødt dyr rundt om, som hele tiden røg af, og det ser også mærkeligt ud. Du kan jo godt se, nu, det er slet ikke, den er ikke født med det pels. Nej, der, det er da helt uduligt påsat. Lad os da bare være ærlig. Ja, de norske kostymerer, al respekt til dem, men lige der har man nogen, ved man, hvilken oprindelse dyret havde? Eller er det fake? Ja, det ved man helt. Nej, altså, det var ægte varer, og jeg er ikke blevet stenet for det. Nej, jeg har ikke fået smidt en maling på og sådan. Men så halvvejs fandt man ud af, at jeg skulle da have en pels. Jeg kan ikke rende rundt i sådan en dynejakke med noget halvt. Så det blev løst. Nu ved man jo så, at det ikke er din egen pels, som man siger. Og så det er jo, som det skal være, ikke?